Den kramen från Henrik Eriksson på Bibic. Hvordan synes du, I håndterer den kendskærning, at I er 11 mod 10? Ja, det forstår jeg ikke, altså. Men har jeg ret i, at I virker utrolig trætte til sidst i kampen? Ja, det forstår jeg ikke. Hvordan skal I gribe den anden kampen næste uge, næste vægter? Ja, jeg känner det. Taktisk, hvordan skal I gøre for at... Okay, held og lykke. Ja, tak så mycket. Ja, sorry. Vänder rätt in i bakgrunden. Det där är en exakt likadan smäll som Josef Kral gjorde tidigare. Vilken kropp! Titta, han har glömt att ta av skridskoskjutet. Här kommer man få höra i många år till. Alltså, titta.